den her video, der vil jeg give jer en kort indføring til Autodesk Revit. Den store forskel mellem Versailles og Revit, det er dybest set, at i Revit, der har I mulighed for at tilgå mange flere muligheder og mange flere forskellige elementtyper. Det gør det selvfølgelig mere komplekst, og derfor er det også en fordel mange gange i konceptfasen at starte i Versailles, i og med at I her har de konceptuelle værktøjer til rådighed alene. Når I kommer over i Revit og I åbner det, så skulle det gerne se nogenlunde sådan her ud. Man kan lave nogle forskellige templates, som man kan bruge til at bruge de settings og de elementer, man har brugt tidligere og blive mere effektiv i processen. Og sammen med det her kompendie, der er der også vedlagt nogle templates, som I kan arbejde i senere, når I skal løse opgaven. Men for lige at give jer en hurtig introduktion til Revit, så trykker vi på den, der hedder Architectural Template, og den kommer ud af boksen sammen med programmet. Det første, jeg gerne vil have jer til at gøre, det er at gå op på Revit-ikonet, tryk på Options, gå ind i den, der hedder User Interface, og så tryk de ting fra, som I ikke har brug for. Lige nu kan I se, at jeg har fravalgt for eksempel til konstruktionsmodellering og installationsmodellering, sådan så jeg kun har de menutabs her, som jeg har brug for lige nu. Den første her, Architecture, det er vores Home tab, hvor vi har vinduer, døre og andre bygningselementer, som vi arbejder med, og der findes dybest set to forskellige slags. Systemfamilier, som for eksempel vægge, som kommer sammen med programmet, og som så kan editeres på forskellige måder. Og så custom elementer, som for eksempel vinduer, som er elementer, som I selv kan skabe i Family Editoren inde i Revit. Og det er sådan, at alt herinde, det er sådan set bygget op af et familiehierarki, hvor jeg har nogle annoteringselementer, hvor jeg har nogle systemfamilier og nogle custom. Og når jeg skal ind og lave for eksempel nogle nye, så går jeg egentlig op på New, og så vælger jeg det, der hedder Family. Og så kan I se, at I får nogle templates op. Så hvis I for eksempel vil lave et Windows-element, jamen så går I ind og vælger den, der hedder Metric Window. Og så er der allerede sat op, hvordan den ligesom fungerer inde i en væg. Det skal jeg nok komme meget mere ind på. Lige nu, så kan I se, at det hejrer, at jeg står i et planview. Og det første, jeg gør, når jeg starter et projekt, det er at gå ned i en af mine opstalter og begynde at definere min etagehøjde herinde. Så lad os sige, at min etagehøjde er 3200, og så har jeg, lad os sige, nogle 6 etager, så jeg vil gerne gå ind og kopiere det her level op. Så trykker copy og trykker multiple, og så går jeg simpelthen bare ind og smider de her levels ind, hvad jeg nu har. Jeg kunne også lave en array eller på en anden vis gøre det. Og så kan I se, at nu kan jeg gå ind og hele tiden trykke på det element, jeg gerne vil flytte. Se 3200. Der. 3200. 3200. Og det vil også være logisk at placere eventuelt et level for til at modellere sit tag herinde. Når jeg nu har defineret de her højder, så vil jeg gerne oprette de views i databasen, der gør, at jeg kan gå ind og tegne mine plantegninger, for eksempel på de enkelte levels herinde. Det gør jeg under View. Det er også her, jeg opretter planview, eller 3D-views, og snit- og detaljeviews osv. Jeg går ind og ser floorplans, og så fortæller den mig, at de her tre levels, der er der ikke defineret nogen til. Og så går jeg ind og definerer de levels, som hører til her. Så går jeg ned på mit level 1, så går jeg tilbage til min Home tab og vælger Wall, og der ligger nogle forskellige vægge sammen her, men jeg vil gerne have, at I starter med simpelthen bare nogle basic walls, og så kan jeg gå ind og simpelthen bare begynde at tegne min bygning. Når jeg nu har gjort det, så kan jeg selvfølgelig gå ind og lave nogle andre typer. Lige nu der er den basic wall, så kan jeg sige edit type, og så kan jeg sige duplicate og sige, jamen den her skulle i virkeligheden være, lad os sige, 600 mm. Så har jeg lavet en ny type, der hedder generic 600. Går ind i den, edit, og skriver, at nu skal den være 600. Okay. Nu vil I se, at det kun er den her type, så hvis jeg highlighter den og trykker på tab, så får jeg mulighed for at selecte alle mine vægge, og så går jeg selvfølgelig over, og så vælger jeg, at det skal være den, der hedder generic 600. Så ændrer jeg alle mine typer herinde. Så nu har jeg bygget min. Jeg kunne så begynde at skitsere nogle indervægge, lad os sige, det skal være. Okay, ja.
trykker sådan der, og sådan der, for eksempel. Og så siger jeg sådan der. Og på den måde begynder jeg at bygge min model op. Så kan det være, at jeg vil sætte nogle døre i. Sådan der. Og begynder at arbejde videre med min model. Lad os gå op i 3D View og kigge. Nu kan I se, at lige nu der tegner jeg hele vejen op igennem. Og det bliver endnu mere tydeligt, hvis jeg går herned. Det jeg vil anbefale, det er simpelthen at tegne level by level. Det vil sige, at hvis vi går ned her på Top Constraint, så vælger jeg at lige nu køre den her væg fra level 1 op til level 2. Og det samme vil jeg egentlig gerne gøre med de her to indvendige vægge. Så kan jeg i den næste proces tage de her vægge, og så kan jeg gå her på tryk Copy to Clipboard, og så kan jeg sige Paste Align to Selected Levels, og sige, at nu skal det være det samme grundlag op på mit næste level. Hernede der har jeg nogle forskellige muligheder for at se min model, Fine Coarse Medium, som handler om, hvor mange lag og så videre jeg kan se i væggen, men jeg kan også vælge at se det som shaded model, eller jeg kan vælge at se den realistisk med materialer på.